Altså, der er det her problem med den konti. Jeg sætter nogle penge ind på en konti, som er bundet, ikke? Altså AX eller LX's konti, ikke? Men nu er jeg også, den er så ligesom stoppet, og så sætter jeg nogle penge ind på en lønkonto, han har. Men den er oprettet af Hanne med et CPR-nummer. Det vil sige, at den eneste garant for den konto er Hanne. Det vil sige, at det er Hanne, der har styret den konto. Formentlig. Altså selvfølgelig er det drengens og så videre. Ikke? Det, der så er lidt mystisk, det er, at fordi hun har oprettet den konti, og har ligesom kontakt med min konto også, ikke? Det, der ligger bagud, det er, at da jeg var ung, der havde jeg en landbrugsindlånskonto. Altså, det var tilbage i 80'erne, og det var sådan meget, det var opgangstider for landbruget og så videre, og man lavede sådan meget fordelagtige indlåns. Altså, jeg betalte af min løn til et indlån. Og ordningen var så, at når man så blev et eller andet, jeg ved ikke, 18 eller 30 eller et eller andet, så vil man få 5.000 per kvartal udbetalt til drift eller privat økonomi. Altså man havde indlånt, eller man havde opsparet, og så fik man så dobbelt op kvartalsmæssigt. Ikke? 4 gange om året vil man så få 5.000. Det der så sker, det er, at den konti, den har de så haft adgang til via de her falske sagsakter. Ikke? Og de er så blevet fordelt som gaver, men uden at jeg var afsender, selvom det var mig, der var afsender på dem. Ikke? Det betyder, at der faktisk har været før et tilfælde af, at noget er blevet omfordelt. Ikke? Så har vi hele det her scenarie med royalty, designpatenter, arv, løn, altså det kan være honorar og så videre. Det er endda sådan, at hvis jeg laver en eller anden opgave, så nogle gange, lad os nu sige, at dem der hacker mig, der er selvfølgelig medierne, som har været enormt aggressive og som har stjålet synopser og casting og hvad ved jeg. Der er også i min familie en del personer, der arbejder netop med kreative ting. Altså det kan være design, casting, foto og så videre. Så det er ikke ukendt land for mig det her. Eller det kan være, at de faktisk ikke arbejder med det, men at de bare indkasserer noget. Det skal jeg ikke kunne sige. Altså jeg har jo ikke set dem på arbejde. Men det der er, en af dem har jeg set på arbejde, men det der er ved det er så den ene kategori, det er det der er kreative. Den anden ting er, at lad os nu sige, at jeg udfører en eller anden opgave inde i staten, men under NATO, ikke? Altså amerikansk ledet, ikke? Hvis de opgaver, eller den honorar, lad os sige Murens fald for eksempel, ikke? Der vil typisk også være nogle personer, som hvis man kigger på det, der er foregået på nettet for eksempel, okay, det er en African scammer. Men det du ikke ved, det er, at hvis du bor i USA som African amerikaner, ikke, så har du formentlig måske relativer i Afrika. Og du kan godt opholde dig amerikansk i Tyskland, men have relationer i Afrika, og bede dem om at lave et eller andet setup. Hacking for eksempel. Ikke? Sådan at det er min kollega, der har stjålet nogle penge. Hvis vi snakker inden for NATO. Ikke? Det kan også være, at Udenrigsministeriet har en person, som har stjålet lidt Brita-sagen. Ikke? Jeg tror nemlig, at i forhold til løn og erstatning, også på Alex-sagen, ikke? Der kunne det godt tænkes, at der har siddet nogen i Udenrigsministeriet og Justitsministeriet og tænkt, hvor fanden er den her person, nu skal jo have nogle penge for erstatning og så videre, så videre. Når vi kan se, at hun ligger over i Socialministeriet.
Og der har måske været nogle konti, der sådan blev fulde, og så har der siddet en flok britager og tænkt, det var egentlig underligt, at aldrig bliver hævet de her penge. Jeg ved, om personen er bortkommet eller inhabil, ikke kan sørge for sig selv. Ikke? Nå ja, de har der stået der i 10 år, jamen skal vi ikke tage nogen af dem af? Og fordi også det der element med, at der er noget med heste, er lidt sådan, hestebranchen er meget lille, ikke? Og alle ved cirka, hvad alle laver stort set, ikke? Og man kan sige, at det kunne godt tyde på, at der var nogen uden for Socialministeriet, som kendte noget til min sag, der vidste, at her har du en professionel hesteperson, og også andre ting, der er professionelle. Det er da egentlig underligt, hun ikke har en bil, eller en gård, eller et eller andet, ikke? Altså nogen, der måske også, det kan også være, at der er blevet sendt nogle avlsheste afsted i et eller andet land, og så, jamen hun har ingenting, så lad os, vi deler i porten, ikke? Så der er rigtig mange ting, der ikke rigtig er blevet undersøgt. Så er der også det der med, at min nuværende bank ligger lige under Danmarks Radio. Og dem har jeg store problemer med. Det er jo altså Egmont, de sidder i Esbjerg Kommune, ikke? Så du har Esbjerg Kommune, der er det Egmont, der styrer alle eksamen, og banken, jeg vil tro, at der er et eller andet samarbejde mellem den del af Danmarks Radio og så den bank lige nedenunder, ikke? Det kunne jo godt være cashpoint til BBC for eksempel, ikke? Altså der, hvor BBC ligesom forhandler, eller hvad ved jeg, ikke? Jeg ved det ikke. Det kan være det, og der er også min bankmand ligner for eksempel meget en af de der værter fra ejendomshandel, ikke? Jeg siger ikke, det er ham, men han ligner mig ikke meget. Men det der er ved det, det er, at når man tager kommunikation, altså post og mobil og telefonkontrol, jeg kan jo ikke informere skat om, at der faktisk er en del sort økonomi rundt om mig. Kopivarer, synops og folk, der lyver omkring deres succes og så videre, ikke? Jeg kan ikke selv løfte sagen med en advokat. Jeg har ikke en advokat. Så det er jo lidt mystisk det der med, at man har en ulovlig sagsbehandling med dokumentfalsk, og så har man nogle kontier, som jo i virkeligheden, hvem ejer så dem, ikke? Man kan sige, at hvis det er dokumentfalsk, de her kontier, jeg har jo sat konti ind i god tro. Eller det vil sige, jeg har godt vidst, der var noget galt fra starten, men jeg er jo blevet forført til at tro, at der er jo samvær hver måned, ikke? Så problemet er lidt, at det jeg frygter lidt, det er, at når jeg for eksempel får en mødeplan fra Vita, som er skrevet af Arbejdsmarkedet og Esbjerg Børn et eller andet, jeg skal nok lige prøve at vise dig den. Der får jeg en skrivelse, der er ikke noget sagsnummer, der er ikke noget CPR-nummer på, der er ikke noget navn på, og der er heller ikke nogen adresse, altså der står Kongensgade uden nummer. Fuldstændig anonym papir i virkeligheden, ikke? Som enhver kunne, altså min nabo kunne have, en eller anden, altså jeg kunne have lavet det, ikke? Det er fuldstændig, der er ikke registreret noget på det dokument. Det siger, nu kører der et halvt år samvær på et dokument, der ikke er registreret. Det kunne jo godt tyde på, at bortfalder alle de her samvær på et tidspunkt, ikke? Eller der pludselig bliver en eller anden form for beslaglæggelse af det ID. Altså, jamen han er sat fast, eller hvad ved jeg, et eller andet, ikke? Det der problem, det er, at Hannes og min opsparing på det navn, der kunne jeg godt frygte, at der kunne være nogen, der misbrugte det ID. Altså, lad os sige, du kommer ind i landet fra Irland for eksempel, så kunne du meget nemt have et ID og en start i Danmark, ikke? Fordi det ID, det lever videre på en eller anden måde, ikke? Det er bank-ID der, ikke? Så der er en hel masse ting omkring økonomi, og så plus at advokaterne i det her område, de har jo vidst, at jeg havde tab af musikrettigheder, filmrettigheder, designrettigheder,
lønrettigheder, arverettigheder, honorarrettigheder, erstatningsrettigheder. Jo. Også min egen erstatning, Koda og almindelig brand. Ikke? Jeg var godt forsikret i Koda i 12. Heste og hunde har været forsikret ret godt. Der er ingen udbetaling overhovedet. Eller retshjælp eller noget som helst. De forsvandt simpelthen i kommunikationskontrollen. Ikke? Men jeg tror endda, man prøvede at, sådan at plotte et Esbjerg Kommune havde et meget mystisk dokument, der hed, det var Gensinge Forsikring, altså Esbjergs Kommunes eller vedkommendes forsikring Gensinge. I øvrigt, jeg tror, Hanne har også Gensinge. Men det er så et dokument, der står fra Gensinge, Esbjerg Kommunes forsikringsselskab, til kommunen omkring brand og redning. Altså der står et stempel brand og redning. Og der står så, at jeg får en kopi af brevet. Det er noget med en tandskade. Ikke? Og så tror jeg, at man forsøgte på et tidspunkt nærmest at proppe Gensinge ned i halsen på mig, selvom jeg har haft Koda og almindelig brand. Ikke? Så der er en krig omkring hvert eneste dokument for at prøve at flaske det. Altså for at få det til at se ud som om, at alt er fint. Der er hvidvaskning af dokumenter. For eksempel er der et originalt dokument, hvor der står uden modstand om den såkaldte kommunale forretning. Ikke? Altså den dag, de kommer og henter barnet, der står der uden modstand 2 gange. Altså, det er nok ikke en socialrådgiver, vel? Og det er dårligt skrevet. Der var en dansklærer, der sagde, at det der, det er ikke en 10. klasse. Det er altså en person, der ikke kunne gå på socialrådgiverskolen. Så man renvasker dokumenter, man sletter ting, der sådan er ikke spiselige. Man renser dokumenter, man udlader ting, som støtter mig. Man udlader de økonomiske ting. Man undersøger ikke ordentligt de økonomiske ting. Man ved ikke rigtigt, hvem man har med at gøre. Ikke? Jeg tror, der er ID 1-5 i Alex-sagen. Der er i hvert fald ID 1-2. 100%. Og ID bliver ikke ordentligt undersøgt, og vi er jo henne ved DNA nu, ikke? Fordi det er dygtige folk, vi har med at gøre. Jeg har noget billede-ID, tror jeg, på noget fra 70 i Irland, hvor jeg er ret sikker på, men om de stadigvæk er i Danmark, det tør jeg ikke sige. Man kunne tro det, men man ved det ikke, vel? Så det er meget, altså det jeg bygger på, det er, hvad ved vi? Altså, hvad er ren fakta? Og der er lidt for meget, jamen det går nok, det tror vi er sådan, og nej, hvor er hun venlig og så videre. Altså, vi skal vide noget, vi skal DNA-teste, vi skal vide, hvem opretter dokumenter, hvem er de personer, der kommer med Alex, hvor hører han til, er det Johannesson med link til Ribe, og hvad ved jeg, ikke? Og hvem er de der i Ribe i øvrigt, ikke?